Så har vi klaret mandag den 11. april, er det ikke sådan? Og kan du sige noget om, hvor vi startede dagen hen? Vi startede i bussen i dag og kørte mod Seferis, hvor vi har været ude at gå tur, kigge på en mosaik i en gammel villa og gå tur i en arkæologisk park. Og jeg holdt en præsentation om en gulvmosaik, som der er fundet i en synagoge. Ja. Så dejligt. I Seferis, så kørte vi videre til Nazareth og så Marias bebudelseskirke, og hvor vi også fik noget frokost. Og så bagefter kørte vi videre til Akko, hvor vi har hørt om korsridderne, og jeg har holdt et oplæg om krigen her i Akko i 47 og 48. Og Mette Marie, så var du også på i dag? Ja, jeg var på her i Akko, også som rosinen i pølseenden, som den sidste, inden vi fik lov til at gå ud og spise. Jeg fortalte lidt om historikerdebatten i Israel, hvordan der er lidt strid om, hvad man skal fortælle børnene i skolen, om de skal lære, at Israel vandt det hele, fordi at de havde høj moral i 48, eller om det var, fordi de havde den stærkeste her. Yes. Perfekt. Så er der alle andre også. Noget, der skal siges om i dag, som er vigtigt. Det er pisse fedt. Det er dejligt. Ja, det er godt. Det er godt. Må vi se den kage der? Ja. Ja, der er kage. Ja. Film kage, Ulrik. Jeg tror også, vi skal have en kop.